Overstyrtning! Overstyrtning! Træk ham til dig! Træk ham til dig! Træk ham til dig! Træk ham til dig! Overstyrtning! Kom, Rasmus! Og lige kom lidt presse med ben. Kom, Ras. Armtrækket, armtrækket, når han kommer. Rasmus, følg nu op med den hofte! Følg op med hofte! Rasmus, yes, yes! Kast, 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 kast! Ja, ja, ja!